Hej og velkommen til udstillingen. Det her det er det minimalistiske hvide rum, mange hvide værker, eller kunstværkrummet kan man sige. Og udstillingen, som er Seeing is Believing, det hænger for mig sammen med mange af mine værker, som handler om at transformere hverdagsobjekter. Ting, som man allerede kender godt, deres funktion er ændret. For eksempel har jeg en mobil ligusterhæk, som har fået hjul på, og på den måde så kan den opføre sig på en helt anden måde end normal hæk. Lave nye rum i offentlige rum. Og denne her hæk er blevet et monokromt landskabsmaleri for det stykke hæk, som er fuldstændig malet hvidt og så ramt ind. Så det refererer fuldstændig til maleri. Og et tredje eksempel af transformation af velkendt, det er breathing painting, som er maleri, der trækker vejret og så opfører sig anderledes end de fleste andre malerier.